Hej igen så. Nu har I måske været inde og hilse på mig og ved, hvem jeg er. Der har jeg lagt en video op, så I kan se min familie, som var så sød at lave en rigtig dejlig video til mig på min fødselsdag. Vi er skide musikalsk herhjemme, og vi danser stort set hver dag og synger hver dag. Og vores børn går til teater og elsker teater. Og ja, jeg tror egentlig bare, vi elsker vores liv, ligesom alle andre også gør. Lige nu er det store spørgsmål så. Er I klar til jul? Jeg tror, der går mange mødre rundt derude og stresser. Helt vildt. Jeg er også fædre. Ved I hvad? Jeg gider ikke at stress. Jeg har en klog mand, som en dag sagde til mig, ved du hvad? Om du stresser eller ej, så bliver det jul alligevel. Og ved I hvad? Han har jo faktisk ret. Så hvorfor stress? Hvorfor ikke bare hygge sig med børnene? Hvorfor storme rundt ude i de der indkøbsbutikker? Hvorfor gå i Bilka klokken lort om natten? Fordi så er man i hvert fald ikke en af dem, der står i kø. Hvorfor ikke blive hjemme? Hygge sig med sin familie. Lav en perleplade. En tegning. Hvad vil jeg? Tag et spil, et eller andet. Hvorfor stress? Julen kommer, om du har kogt kleiner eller bagt jødekager. Og jeg er sikker på, at det nok skal blive en hyggelig en alligevel. Så længe man bare er sammen som familie. For det er faktisk det, der tæller noget. Det er ikke, hvor store gaverne er. Om du har fået kogt kleiner. Om du har været i Bilka efter klokken midnat. Eller hvad du har. Det, der betyder noget, det er, at du ikke er stresset. At du har tid til at være sammen med din familie. Og være der for dem. Og hygge dig med dem. Prøv det. Så glædelig jul.